alle sammen, og velkommen til Palles Maple Guide. I dag der skal vi lære, hvordan man plotter et polygonområde i Maple. Et polygon, det betyder en mangekant. Det vil sige, at figuren den skal have mere end 3 kanter. Et polygonområde, det hører under emnet lineær programmering, som vi så har i dag. Lineær programmering blev opfundet i 1947 efter 2. verdenskrig, og blev brugt til at udregne, hvordan man kan anvende begrænsede ressourcer bedst muligt. Hvis man tager udgangspunkt i 2 produkter, vil det svare til 2 akser. X, det er antal produkt af produkt 1. Y, det vil være antal produkter af produkt 2. Begrænsninger kan være for eksempel kapital, ansatte, tid, råstoffer eller maskiner. Det skal siges, at når vi snakker om begrænsninger, gælder reglerne, at x det skal være større end 0, og y skal også være større end 0, og det skal de altid. For at få et overblik over begrænsninger, bliver man nødt til at lave et begrænsningsskema, hvor x produkt 1 og y produkt 2 hver har en kolonne, og begrænsninger hver har en række. Derudover er der en kolonne til for eksempel hvor mange minutter der maks må bruges på at forme et glas eller pakke det ind i en kasse. Jeg har for eksempel lavet en begrænsningsskema i forvejen, som I lige kan få lov til at se. Her det er et begrænsningsskema af hvordan 2 glas de bliver lavet. Der er 3 produktionslinjer. Det skal pustes, det skal formes, og så skal det pakkes. For glas 1 der tager det 2 minutter at pustes, og for glas 2 der tager det 4 minutter. Og der må maks blive brugt 3 timer om dagen. Og jeg har lavet det i minutter, for det skal man huske, det er bedst. Fordi at ellers så kommer man ikke frem til det tal, som man skal frem til, hvis det er blevet lavet om, for eksempel at noget står i minutter, noget står i timer, og noget står i måneder. Det er bedst at have det i én ting, for eksempel minutter, så skal man kun have det i minutter. Eller hvis man har det i timer, så er det bedst at kun have det i timer. Jeg har valgt i minutter. Så kommer vi ned til den næste, det er formes. Det tager 6 minutter for glas 1 og 7 minutter glas 2. Og der bliver maks afsat 4 timer om dagen til det. Så det sidste, der skal det pakkes. Der har jeg valgt, at det skal tage 1 minut til hver. Og der har det maks 1 time om dagen, 60 minutter. Og så har jeg valgt et dækningsbidrag på 14 kroner for glas 1 og 17 kroner for glas 2. Det her, det er bare nogle fiktive tal. Og vi vil så prøve at lave vores eget i det problem, vi vil få lige om lidt. Så lad os prøve at komme ind i Maple. Sådan. Her der har vi vores opgave. Og vores opgave lyder sådan. Jensen sælger bøge- og egetræer som pejsebrænden. Træet skal fældes, saves og stables på paller, inden det sælges. Træet sælges i rummeter. Og så har vi den første, det er fældning af rummeter og bøgetræ tager 10 minutter, og 1 meter rummeter egetræ tager 30 minutter. Der er 30 timer til rådighed per uge til fældning af træ. Så er der savning. Savning tager 2 timer for 1 rummeter bøgetræ og 3 timer for 1 rummeter egetræ. Og der er blevet afsat 210 timer til rådighed per uge til savning af træ. Så er der stabling af træet tager 15 minutter per rummeter, uanset træsort. Det vil sige, at det tager 15 minutter for både bøge og egetræ. Og der er blevet afsat 25 timer til rådighed per uge til at stable. Så er der dækningsbidrag på 90 kroner for 1 rummeter bøgetræ og 100 kroner for 1 rummeter egetræ. Og så skal vi indtegne en niveaulinje på 9000 i området, i vores polygonområde. Og det kommer jeg tilbage til, når vi skal til det. Og selve problemet, vi skal løse, det er, hvor mange rummeter bøgetræ og hvor mange rummeter egetræ skal Jensen sælge per uge for at få det størst mulige
det er det, som vi skal til at finde ud af. Okay, så er vi tilbage i Mabel igen. Jeg har lige åbnet en funktion i forvejen, der hedder widthplots. Det her er bare skrevet i matematik mode, og så har jeg trykket enter, og så er der kommet alle de her funktioner op, som man kan bruge. Så har jeg også lavet vores begrænsningsskema i forvejen, med bøgetræer, som er x, og egetræer, som er y. Og der fik vi at vide i opgaven, at der skal bruges 10 minutter til fældning af 1 rummeter bøgetræ, og 30 minutter til egetræ, og der bliver maks brugt om ugen 30 timer, og det her er gange med 60 minutter, sådan så vi får 1800 minutter. Og hvis I lige kigger igennem skemaet, så har jeg lavet alt sammen i minutter, og skrevet dækningsbidraget ned, at bøgetræ det er 90 minutter, og bøgetræ er 90 kroner, og egetræ er 100 kroner. Så begynder vi at starte med at lave vores ligninger. Vi starter faktisk med at lave vores formel af dækningsbidraget. Så vi skriver lige her. Formel for dækningsbidrag, det kalder jeg bare for db. Ja. Så skal vi herned, skift til matematik mode, skal vi db, kolon, eller parentes, x, y, parentes slut, kolon lig med 90, som vi har her, x, plus 100 y, som vi har her. Og det alt enter vi bare, og vi trykker enter, så det kommer her ved siden af. Så nu har vi lavet vores formel for dækningsbidraget. Godt så. Så nu skal vi sætter vi de forskellige oplysninger ind som ligninger. Så vi tager den første oplysning, det er fældning. Den skriver vi. Fældning. Og den kalder vi for f. Sådan der. Det er 10x plus 30 y. Det kan vi se her. Der skal vi følge med. Og det er større eller lig med 1800. Sådan der. Og det alt indtager sig. Hvordan man laver det her tegn, der kan man se herude der bruger man den knap derude, den lille pil ude til venstre på keyboardet. Den trykker du, og bagefter så siger du bare shift er lige med, så du får sådan en lille streg under. Nu når vi har gjort det her, så skal vi have isoleret y, og det gør vi med en solve-funktion herinde. Så der, så trykker vi igen, højreklikker på det blå, går op i solve, og så skal vi solve for variable og y. Bum. Så solver den lige og isolerer y for os. Godt. Så går vi ned til den næste, og det er savning. Der ser jeg savning. Og den kalder jeg for s. Bum. Og det er 120 x plus 180 y er større eller lige med 12.600. Og det gør vi det helt samme. Alt enter. Isolerer y ved at lave solve-funktionen. Solve variable y. Bum. Og så tager vi den sidste, det er stabling. Den kan jeg så skrive lige her. Stabling. Sådan der. Og funktion. Og den kalder jeg for st. Bum. Er lige med. Og det er 15 x plus 15 y er større eller lige med 1500. Gør vi det sammen, alt enter, og solve-funktionen, solve for variable y, bum, så er vi færdige med det.
Så har vi lavet de forskellige ligninger med oplysningerne. Godt så. Det næste vi så skal til, det er, vi skal have indtegnet vores polygonområde i et k-system, et koordinatsystem. Og det gør vi med en funktion, der hedder inEqual. Først så skal vi lige have kaldt vores polygonområde noget. Vi kalder det for polyom. Og det skal vi lige kolon lige med. Og så bruger vi det, der hedder inEqual. Der kommer også et forslag op med det lige her. Og det kan vi bare enter, sådan der, så skriver det selv. Og så skal vi lige parentes. Og så kan vi så smart sætte alle vores funktioner ind, bare ved at skrive, hvad de hedder. Så vi kan bare skrive F for fældning, og S for savning, og ST for stabling. Og der har jeg lige glemt, vi skal lige efter parentesen, der skal vi lige lave sådan en halv firkant her. Og det skal vi også gøre, når vi slutter. Så halv firkant der. Og vi laver vores k-system, sådan så den får en bredde. Det skal kun være i første kvadrant. Og så laver vi en bredde på 120 på både x og y-aksen. Så vi skriver x er lig med 0, 120, og så kommer y er lig med 0,120. Og så slutter vi parentesen. Og den kan vi lige alt enter. Så kommer lige plots der. Så nu skal vi så til at plotte den. Og det gør vi sådan her. Vi skriver simpelthen bare navnet polyom og alt enter den. Så skulle den komme lige så fint her. Jeps, det her det er vores polygonområde. Det næste vi skal lave, det er de der niveaulinjer, som vi fik at vide heroppe i selvbeskrivelsen, at vi skal indtegne niveaulinje 9000. Og den her niveaulinje, det vil være en streg, der vil gå igennem selve polygonområdet, og den vil simpelthen skære det første punkt, og det er det punkt, vi skal bruge som skæringspunkt til at kunne finde dækningsbidraget. Så først, så er vi i matematik mode, og skriver vi db, parentes, x, y, til slutter lige med 9000 som vores niveaulinjer, og det er alt solver vi. Og her, der skal vi også isolere y, så der gør vi en solve for variabel y, bum. Så har vi den der. Og så skal vi have plottet vores niveaulinje ind, så gør vi sådan her, og den kalder vi for linje, lige med plot, sådan, og skal vi lave en halv firkant, og der skriver vi simpelthen det, som der lige står her. 90 minus 9 divideret med 10x. Den skal lige være der. X. Og så kan vi lige lukke den. Og det gør vi i det samme forhold, 120, så vi skriver x er lige med 0 til 120, y er lige med 0 til 120, og så slutter vi parentesen, og alt enter det. Så skulle der også komme sådan en plot der. Og så gør vi det samme herovre. Vi plotter den bare ved at skrive, hvad selve den hedder. Så vi skriver linje og enter. Bam, så kommer den lige så fint der. For at vi kan få den her linje ind i polygonområdet, der skal vi bruge en anden funktion, der hedder with plot tools.
Så det skriver vi her. With plot to choose. Der. Og enter. Bam, så kommer den frem der. Og så skal vi bruge den her funktion, der hedder display. Og så skriver vi, hvad de to hedder. De hedder linje, og de hedder polyom. Polyom. Til slut. Og så skal vi bare enter den. Bam, så kommer den lige så fint ind her, vores niveaulinje. Og der kan vi simpelthen se, at den skærer i det her punkt. Og det er det her punkt, vi skal bruge til at finde vores dækningsbidrag. Og hvis vi kan finde det her punkt, aflæse det her punkt, der kan vi bruge de her to linjer. Det er de her to linjer, vi skal finde skæringspunktet af. Og det er det her. For at vi kan finde skæringspunktet af de her to linjer, der skal vi simpelthen bare sætte dem med lige med hinanden. For at vi kan finde de her to linjer, der kan vi se, at den første linje, den starter i y-aksen på 70, og den anden starter i 100. Så vi kan lige gå op og se, hvad det er for nogen. Der kan vi se i de her. Der kan vi allerede se her. Den her, den starter i 100 i y-aksen, og det er stabling, og den her starter i 70, og det er savning. Så vi skal bruge skæringspunktet af savning og stabling. Godt, det som vi så skal til nu, det var, at vi skulle finde skæringspunktet, og det fandt vi ud af, det var lige her. Og ved at vi finder det, det er, at vi sætter de to linjer af lige med hinanden, stabling og savning. Og det gør vi i matematikmode. Vi kan simpelthen bare trække den ned. Vi kan faktisk bare ned. Vi tager den første herop, det er savning. Vi kopierer den bare lige. Sådan der, og så lige Ctrl-C for at kopiere. Går vi herned, hvor vi skal sætte den ned, og så sætter vi den ind. Men det skal være lige med, så vi skal fjerne det her tegn og skrive er lige med. Så skal vi finde den anden linje. Vi skriver lige komma her, og så finder vi stabling heroppe. Og den tager vi lige så fint her. Og Ctrl-C kopierer vi det. Bum. Og sætter den ned. Ctrl-V for at sætte ind. Og så fjerner vi større eller lige med tegnet, og bare sætter lige med. Sådan der. Og det kan vi lige Alt, Enter, bam. Og det kan vi bare bruge funktionen solve til. Her. Bum. Og hvad den så fint har fundet ud af, er, at for at få det størst mulige dækningsbidrag, der skal der sælges 90 rummeter bøgetræ og 10 rummeter egetræ. Så er vi næsten færdige. Nu skal vi bare finde, hvad dækningsbidraget det er. Så hernede, der skriver vi bare dB, dækningsbidrag, parentes, og så skriver vi 90 for x og 10 for y. Og parentes slut, og alt enter. Bam. Og det giver simpelthen 9100, som er vores maksimale dækningsbidrag. Og det var simpelthen alt for i dag. Jeg vil bare sige tak, fordi I gad at se med her på Palles Maple Guide, og jeg håber, I vil se med en anden gang. Tak skal I have.